Udenfor har mørket sænket sig over Folketeatret. Audition er næsten slut. Nu mangler der kun én eneste deltager. Hun er 62 år, hedder Rita og er førtidspensionist. Jeg hedder Rita, og jeg kalder Rita B, og jeg er ude i de varme lande. Jeg er 62 år gammel, og jeg har sunget blues og jazz i næsten 25 år. Jeg udgav en CD i 1999, og hvor jeg skulle have været på morgen-tv med den og præsentere den. Og der var jeg bare så uheldig, at det var lige op til sommerferien, så det blev ikke til noget. Selvom jeg lavede CD'en, så skete der ikke rigtig noget. Så grunden til, at jeg har meldt mig til det her, det er, fordi jeg i og for sig gerne vil slå igennem. Hvis jeg ikke troede på det, så skulle jeg jo ikke have meldt mig med. Hej alle sammen. Hej, og hjertelig velkommen. Tak skal du have. Jeg hedder Nikolaj. Hvad hedder du? Jeg hedder Rita. Okay. Hvis du lukker øjnene og prøver at kigge nogle måneder frem, kan du så se dig selv vinde det her? Selvfølgelig. Det er godt. Det er den rette ånd. Now you say you're lonely. You cry the whole night through. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over you. Now you say you love me. Well, just to prove that you do. Cry me a river, just cry me a river. I cried a river over you. I cried a river, I cried a river, yes, I have cried a river over you. Stående applaus. Fantastisk. Ja, hej med. Tak skal du have. Rita fra Jylland. Ej, Nu må I skægge mig til at dreje lige her. det er jo fordi, du er et menneske fuld af følelser. Og det kan man jo også høre i din stemme. Ja, man kan mærke, at det kommer et sted fra. Ja. Rita, Tak det skal holder. du. Det holder sgu. Det holder. Ved du hvad, pissegodt. Rita, Rita, Ja, mand. Rita, det var så fantastisk. Lige da du kom ind, ikke? Og stillede dig. Og så tænkte jeg vidste ikke, hvad du skulle. Du kunne gå alle veje. Og så sagde du, jeg hedder Rita. Og så har du den der stemme. Og så blev man helt rolig, fordi så vidste man godt, at det kan ikke gå galt med den stemme. For du har en fantastisk talestemme også. Ja. Og så synger du simpelthen så æderlækkert, altså. Og smukt. Du er en vidunderlig... Du er jo en rose blandt tidsler. Helt enig. Jeg har hørt mange jazzsanger i mit liv, men du er helt eminent. Det er helt fantastisk. Tusind tak. Det er folk som dig, som gør det her show til noget helt specielt. Tusind tak. Det er fandme godt. For at se det lige ud. Rita. Ja. Ja, herfra. Ja. Kæmpe. Hvor fedt. Rita i finalen. Rita i finalen. Ja, men Frederiksen stemme gratis, sådan. Nej, den har hun ikke fået af fløjt. Gå til spejder. Jeg tror, vi kommer til at høre dig mere i det her program. Det vil jeg glæde mig til. Det vil vi også. Rita er rørt til tårer. Og videre i konkurrencen som den sidste.